Ice. Ja, jeg spiller vi Cooking Mama. Lort. Ja, Cookie Mama. Det er om, at man skal få så mange ting, så man kan få så mad. Og så skal man... Og så skal man crafte alt muligt, og så får man point for det, og sådan noget. Der, man. Jo. Congratulations. Er der en... Er det nok bare en, man skal lave parkour på, Karl? Jeg kan. Nå, okay, jeg har ikke prøvet etteren. Skal jeg lige starte ordentligt. Jeg startede fra den helt forkerte side. Au. Jeg går efter at lave kage og pumpkin pie. Og måske nogle... Eller også bare bake steak. Fordi så får du steak og mælk samtidig. Congratulations, you made it. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg kan ikke gå for... Den her, den er meget sværere. Den er meget sværere. Nej. Fucking sprint. Nå. Ja, sig lige. Og så skynd dig. Nå, okay. Vi kan alligevel ikke starte nu. Der er ikke nok spillere. Eller hvad? Bliver der nok spillere? Jo, der er nok spillere nu. Karl. Skynd dig. Men skulle masse... Nå, så kan vi lave en episode Skyblock. Okay, vi starter nu, Karl. Okay. Ja, hvorfor er vi altid ved siden af hinanden i kitchens? Det var nok ikke mig. Og jeg har slet ikke fået nogen sugar canes. Han slår også mig! Han slår på banen! Så skal der kills. Okay, nu er jeg fucking... Au. Fucking ligeglad nu. Jeg dræber zombie pigments også. Man kan også lave mushroom soup. Ja, men Karl, man kan ikke dø. Og man kan lave golden apples, og du har set, hvor gode de er. Hvordan får man apples? Nå, hvad? Nej, hvordan? Jeg troede lige noget, det der for mushrooms, men er det? Jeg går snart ind allerede. Jeg skal også have pumpkins. Jeg dræber zombie pigman. Fuck, der er mange. Du ved godt, det giver 10 point bare for en. Og jeg har allerede 25 golden nuggets. Sådan der. Fuck, det her det er overpowered. Han forstod ikke en ski! For helvede! Puha. Lad være med læg. Tak. Det er bare ikke tid til, at det her det skal lægge. Så stresser det bare endnu mere. Sluk over lige Mew, must I? Ja, jeg går ind sådan efter en. Ja, de er for gode. Det er nok de bedste af dyr. Lul. Ja, stop golem. Ja, tak. Nå, okay, jeg går ind nu. Jeg går ind og får også lige at smelte nogle af mine ting nu. Jeg har ikke potatoes. Lort. Nå. Måske skulle jeg lige skaffe det. Nej, jeg kan bare smelte det her og det her. Mushroom soup. Kom nu. Okay. Så skal der laves golden apples. Ha! Jeg har allerede lavet... Hvor mange golden apples? Hey! Don't lag me.
3 golden apples. Hvordan laver man golden carrot? Nå, akkurat samme måde, tror jeg. Det er faktisk godt, jeg gik ind nu. Det er lige ved at gå galt, for jeg ikke når det. Selvom jeg er allerede gået ind nu. Der er fucking meget, jeg skal crafte. Der. Måske skulle vi lige sætte lidt flere. Der. Kom du. Fuck, det stresser mig lige nu. Jeg er helt stresset. Det stresser mig altid lige her til sidst. Det her er det slemmeste, synes jeg. Det der er det slemmest. At være en dreng. Bum. Okay. Jeg skal have noget mere mælk. Finde en ko, og så bare klik på den. Spænd på den. Skynd mig ind og lave mere kage. Og hvis vi kan lave mere af de her videoer, hvor vi ændrer minigames. Karl, du ved godt, hvor lidt tid der er tilbage, ikke? Du ved godt, hvor lidt tid der er tilbage. Der er kun 40 sekunder. Jeg har lige nået at lave lidt mere kage. Og så tror jeg, jeg laver resten om til brød. Jeg lægger brødet og kage ind i. Og så tager jeg alt det, jeg har smeltet. Det her. Og kom nu, Stig. Når at blive færdig. Don't fucking stress me. I will fucking kill you if you die. Oj, jeg lægger. Nu lægger jeg bare alt derind. Også min axe. Okay. Jeg kaster bare med alt, mand. Og jeg fortsætter. Nej, jeg er på 4. Fucking, du havde 7 point med mig. Nej. Fuck, mand. Jeg er død.